der kårer vi årets borger i Vollsmose 2016. Det er en borger, hvor ja, blandt mange nomineret rigtig mange i år 28, der vælger vi en kandidat, som ligesom har udskillet sig ved at have ydet et eller andet for området i en frivillig indsats, noget frivillig arbejde, som ligesom gavner området. Vollsmose er kendt som landets største udsatte boligområde. Vi er kendt for en massiv grad af arbejdsløshed, vi er kendt for et lavere uddannelsesniveau, og vi er kendt for, at mange unge vokser op og er i tvivl om, hvad deres plads i samfundet er. Senest er vi også kendt for bandeaktiviteter. Så midt i alt det her, der er alle de blomstrende, lysende, fantastiske eksempler på mennesker, som hver dag går ud af deres bolig og gør en forskel for den nærmeste nabo, for de andre i opgangen, for de andre i blokken, for ungerne i bokseklubben og hvor det end ellers er. Det er de lysende eksempler, som der i høj grad er brug for. Og hvem var det, der satte hele projektet i gang? Det var beboerne, som jeg husker det, i Vollsmose, fordi dengang kårede man, det var en eller anden frøpris, og ja, kronprinsparet har netop vundet den, der står der om bagved, men givet den tilbage. Og der synes vi, at dengang, der var det en meget udadvendt pris, men vi havde også brug for en, som ligesom var indadvendt, en, som var for beboerne i området. Og der, dengang fik vi så stiftet årets borger i Vollsmose, og den er så kørt videre siden da. Og så er det Henning Græs. Han er fra Tjørnehaven, og hjælper både unge og gamle med deres haver, hvis de har brug for hjælp. Nogle af nomineringerne her i aften har været, det er en god nabo, du går ind og hjælper til med, hvis der er nogen, der er syge, eller kommer med noget medicin, eller hjælper til med at vande haven, eller et eller andet i den stil. Er der nogle grænser for, hvem der kan nomineres? Nej, altså man kan nominere alle, eller jo, den eneste grænse, det er, at de skal bo i Vollsmose inden for firkanten. Men derudefter, selvfølgelig har de her også ydet en indsats, men vi, når vi sidder og vurderer dem, så vurderer vi også efter, hvor bredt kommer den her indsats ud. En indsats, hvor du bare hjælper i dit meget lille nærområde, den tæller ikke lige så meget som en, der netop hjælper ud i hele Vollsmose, altså en, der breder sig ud til et større område og hjælper. Og hvor vigtigt er det, sådan en nominering her i Vollsmose? Jamen jeg synes, den er meget vigtig, fordi du får fremhævet de her positive kræfter, der arbejder inde i Vollsmose. Og de kommer til at netværke sådan en dag som i dag. De møder hinanden, de ser hinanden og lærer hinandens gode eksempler. Og det er der også andre beboere, der gør, når nu det netop kommer i avisen, det kommer i tv. Så på den måde, så laver de en positiv fortælling også om noget af det positive, der sker i Vollsmose også. Hun er et rigtig familiemenneske og mor til to, arbejder frivilligt hos den frie rådgivning i Vollsmose. Og så er La Abdelhamid. Hun har gennem mange år ydet en særdeles ekstraordinær indsats for beboere i bydelen og bydelens omdømme. Hun har lagt en imponerende arbejde i frivillige indsatser og spændende aktiviteter i Vollsmose. Hvad er grunden til, tror du, at du er blevet nomineret? Det jeg blev mærke i, da jeg blev ringet op af Vollsmosekretariatet 2020, så fik jeg at vide, at der var åbenbart nogle mennesker. Det var ikke kun én person, men en gruppe mennesker, som havde nomineret mig. Og de har så nomineret mig ud fra det arbejde, jeg har lavet her i Vollsmose siden 2008 til nu. Så det er jeg meget beæret over. Og hvad er det, du arbejder med? Jeg har faktisk arbejdet rigtig meget med frivilligt arbejde herude i området for at løfte kvarteret der, hvor jeg nu kan. Og det er, jeg startede lige fra ungdomsrådet til at oprette være med til at oprette en teatergruppe her i Vollsmose, som er den eneste. Jeg har engageret mig i Pigernes Aktivitetsforening og har været med til at stifte den, som er en forening, som har eksisteret i mange år i Vollsmose, men som desværre ikke eksisterer mere. Og jeg har arbejdet rigtig meget med børn og unge herude, og i øjeblikket der hjælper jeg blandt andet også nogle af de tosprogede familier, som vi har herude, i forhold til at styrke deres danske sprog og give dem en indsigt i dansk kultur gennem frivillighed.
Man ved faktisk, man kan undersøge det, og man kan konstatere, at mennesker, som engagerer sig, og som engagerer andre også, de er med til at styrke et godt naboskab og et fællesskab helt lokalt. Man ved også, at netop sådan nogle lokale fællesskaber, de får trygheden til at stige, og de får flere mennesker til at opleve glæde ved deres lokale nabolag. Sådan nogle mennesker, dem har vi brug for alle steder. Vi har alle sammen brug for naboer, vi kan føle os trygge, vi er glade for at gå sammen med, er stolte af at møde, og som bliver inspirerende for os alle sammen. Og i Vollsmose er der særlig grad brug for at anerkende, at de her mennesker findes overalt, og de gør til dagligt en kæmpe forskel for fællesskaber og for hinanden rundt omkring. Men frivillig arbejde, hvor vigtigt er det, at det spreder sig sådan et sted som Vollsmose? Jamen, jeg tror, det er vigtigt, at de, der bor herude, de tager del i bydelen og tager også ejerskab for bydelen og er med til at udvikle bydelen til det bedre. Nu er det jo sådan, at det kan risikere, at Vollsmose Kulturhus kunne finde på at lukke, eller i hvert fald få mindre støtte. Hvad er din holdning til det? Det er vi rigtig, rigtig, rigtig ked af. Vi er så glade for det her kulturhus, som vi har her. Og det er så synd, at hvis det nu skal lukke, eller at man skærer ned. Jeg tror faktisk, at langt de fleste beboere er så glade for Vollsmose Kulturhus. Der er så meget liv heroppe. Der sker så meget. Og det er et samlingssted. Og hvis det lukker, så ved jeg ikke, hvor folk ellers skulle tage hen. Altså, Kulturhuset er et samlingssted, ikke kun for Vollsmoses beboere, men for hele Odense. Og der sker forskellige aktiviteter herude, og arrangementer, og kulturelle events, og teaterforestillinger, og you name it. Og det er jo åbent for alle i Odense. Og det, at det er placeret i Vollsmose, det gør også, at folk udefra kommer ind til Vollsmose. Og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Vi vil jo gerne have, at der er sådan en interaktion mellem Odense som helhed. Og Vollsmose vil jo også gerne byde velkommen og vise nogle af de tiltag, som vi har herude. Derfor synes jeg, det er så synd, hvis Kulturhuset lukker. Jeg som sidder i nomineringsgruppen, er det frivilligt? Jeg er også der sidder i dommerpanelet. Jeg var tidligere formand for samarbejdsrådet, men trådte så tilbage i december. Og det var min grund til at sidde der i. Derudover så sidder formanden for Community Center Vollsmose også, Digte. Og så sidder der formanden for vores lokale fodboldklub B1909. Og så sidder forrige års vinder også med i dommerpanelet. Så det er, hvad skal man sige, formænd eller hvad skal man sige, fra det frivillige organisationer herude i Vollsmose, som sidder i dommerpanelet, samt tidligere års vinder og vælger, hvem er det så, der vinder i år. Så ja, det er en pris til de frivillige fra de frivillige. Nu er der jo været 28, der har været nomineret i dag. Er det fordi, at det har bredere sig, det her med rollemodeller og godt naboskab? Ja, det gør det, men der er så også lidt at gøre med, at Vollsmosekretariatet har gjort en indsats for, at man kunne telefonere eller komme ind og så hjælpe de med at lige få dem skrevet ned ansøgninger eller nomineringer til årets Vollsmoseborgere. Så de har gjort en indsats ekstraordinært i år for at hjælpe os på vej med det. Har du forberedt en tale, en takketale? Faktisk ikke. Hvis jeg skal være helt ærlig, også hvis jeg skulle gå hen og vinde prisen, så vil jeg faktisk mene, at den yngste, at ungdommen ligesom skulle have prisen. Jeg synes, det er ungdom, der skal frem. Nu har vi jo været her i mange år, og vi har arbejdet her i mange år, men hvis vi skal motivere nogen, så er det ungdommen. Så jeg har sådan en lille ting, hvis jeg vinder prisen, så vil jeg nok også give den videre til ungdommen. Så jeg beder Ali Aziz Al-Tamir om at komme op. At Ali han har vundet prisen. Kan du fortælle lidt, hvorfor at han har vundet den? Jamen det har han gjort, fordi udover at han er studerende, har et fritidsjob, har en karriere som idrætsmand, hvor han har for eksempel repræsenteret Danmark som på U17 holdet i boksning til EM, så bruger han alligevel tid ved siden af til at lære andre unge op i boksning, altså fungere som træner over for dem. Og ud over det, så er han stadigvæk en god nabo, han er stadigvæk en rollemodel, også meget lokalt. Så derfor så er han jo det gode eksempel på en borger, som
kan være rollemodel for andre og ligesom vise det gode billede af, hvordan er det, du kan give noget til dit lokale område. Hvad betyder det for dig for sådan en pris? At det store er at vinde sådan en pris. Der er mange gode kandidater, og det føles meget rart, at jeg har vundet sådan en pris. Jeg har gjort en forskel her i Vollsmose. Og hvad er det for en forskel, du har gjort her i Vollsmose? Det føles rart, at alt det bliver nævnt, at jeg er en rollemodel her i Vollsmose blandt alle de unge. Og jeg træner heroppe i Vollsmose bokseklubben. Det føles virkelig rart. Og tror du, at børn og sådan noget, de ser dig som sådan en rollemodel, og også nu, hvor du har vundet prisen? Ja, det tror jeg faktisk. Mange har gået forbi der og kaldt mig for bokser og sådan noget der, og hvor god jeg er, og fortæller mig, at jeg er virkelig god, at jeg skal fortsætte med det, og det føles rigtig rart. Hvornår startede du med at bokse? Der var omkring 7-8, tror jeg. Og hvad er din drømme angående boksning? Selvfølgelig er vi professionelle bokser og vinde store titler. Og tror du, der ligger en fremtid i det? Altså, jeg har fået ved, at der ligger en fremtid. Jeg bliver ved, at jeg gik så lidt op, og jeg håber, der er en fremtid. Altså, mange tror, at alle børn fra Vollsmose, eller alle unge fra Vollsmose, er nogen, der altid begår kriminalitet, og nogen, som man ikke kan snakke med. Men jeg har fået ved mange gange af andre, at jeg ikke er en del af det. Og det er ikke alle unge i Vollsmose, der begår kriminalitet, eller man ikke kan snakke med. Så det er meget vigtigt at vise de unge, der begår kriminalitet, at vi ikke skal være sådan. Ja, for jeg har faktisk hørt, at gennemsnittet på gymnasiet eller folkeskolen ligger faktisk rigtig, rigtig højt herude i Vollsmose. Ja, det er også rigtigt. Og det er jo ikke noget, man forventer. Altså, der er mange kloge unge herude. Der er selvfølgelig også nogle andre, der er på den forkerte vej, men der er så mange gode, kloge og nødkommende folk herude. Jeg arbejder her i området. Det har jeg gjort i 17 år som pædagog, og lige nu er jeg gadeplanens medarbejder ude på gaden. Ikke? Og så driver jeg en bokseklub, der hedder Vollsmose Boxing, hvor jeg har gjort siden 2003, og jeg har kæmpe succes siden. Det kører godt, og vi har færdige masser af unger her i området. Og hvor vigtigt er sådan et kulturhus som Vollsmose Kulturhus? Jeg synes, det er spændende. Vi bruger den meget, for der er mange spændende debatter i gang nogle gange. Ikke? Der kommer nogle kendte debattører, hvor jeg er tit. Også med mange af mine bokser, der er interesseret i, når det handler om islam, om radikalisering, om samfundet og alle de ting der. Ikke? Der har vi brugt den en del gange, ikke? Altså masser af gange, når der er nogle spændende debatter. Ikke? Vi har snakket om, at stedet her, de har også mange arrangementer for unge mennesker og børn i sommerferien og sådan nogle ting. Som gadeplansmedarbejder, hvis sådan et sted lukker, ser du, at der kan opstå nogle problemer med det? Jeg synes, det er ærgerligt, at det lukker, fordi der sker nogle ting for beboerne i området. Ikke kun beboerne, men også folk, der bor uden for området. Ikke? Altså folk, der ikke tør komme i Vollsmose, ikke, så når de ser noget eller andet debat, ikke, så kommer de her i området. Det er også vigtigt, at vi kan få folk udefra ind i Vollsmose. Ikke? Og det skal ikke kun være... Og kulturhuset gør det, at der er mange folk udefra også bruger kulturhuset til de debatter. Og jeg synes, det er rart, at man kan få folk udefra også. Ikke? Så, hvor medierne har ligesom lagt... Det der havde til Vollsmose hele tiden, ikke? Hvor tit, vi har haft samme problem i boksklubben, hvor mange etniske danske børn, ikke? Der ikke tør at komme i Vollsmose, fordi men de tror, det er en eller anden krigszone. I dag der har der været Lars Lykke været på besøg her i Vollsmose, grundet af bandekrig og nogle mere negative historier. Hvor vigtigt er det, at man får de positive historier frem? Jamen, det er jo meget vigtigt. Ellers så tror folk, at det hele herude, det er bare problemer og bander og så videre. Og det er overhovedet ikke hverdagen herude. Det er nogle meget konkrete problemer nogle steder, og det er konkrete problemer over tid også nogle gange. Altså. Men hverdagen herude, den er jo en helt anden, hvor man netop oplever det her gode naboskab, hvor man hjælper hinanden på tværs, både af nationaliteter og afdelinger.
Jeg vil anbefale, at man vil ganske mindre mand. Ja, en dag. Uden af de der kameraer. Ja. Og så opleve, hvad der foregår. Ja. Ja. Og jeg er ikke bare en mand. Hvad er din holdning til, at Lars Løkke kommer herud sådan en dag som i dag? Ja, det synes jeg, der er rigtig godt. Jeg tror, det er rigtig godt, når politikerne kommer ud i landet og ser, hvordan der tingene hænger sammen, og ser tingene med egne øjne og snakker med de folk, der ved noget om det. Og det tror jeg, hvis han har i dag. Jeg ved ikke så meget om hans besøg i dag, men ja.